Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Sidi Alonso, der allerede går ind mod midten. Han er inde bag ved Hamilton. Vi ser Kimi Räikkönen komme godt op der. 2 gange Red Bull forspil. Alonso i angreb. Vi har også Räikkönen med op nu. Det er helt tæt. Vanvittig start her. Han kommer bare flyvende. Han får simpelthen ikke stoppet sin racer. Det gør han ikke. Her er Rosberg også ude i løbet. Det er meget, meget tæt. Ja, nu går masser forbi. Fabelagtig racing, det her. Oppan Gangnam Style. Og får et dårligt stop også. Rigtig, rigtig skidt for McLaren i dag, imens Sebastian Vettel er nærmest urørlig ude i front. Okay, han får at vide, at han skal batte på sin dæk. Er det en god chance? Ja, så får han det at vide, masser. Oppan Gangnam Style. You could be down to the core on the right front. Det er noget med Hamilton. We'll not know when it's too late. Den holder Jens. Ja.